Okay, hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu til en video med mig og Mathilde, fordi hun også får en YouTube-kanal. Det skal til at stå lige her, hvad hun hedder. Jeg ligger bare her, fordi i morgen skal jeg i skole. I morgen skal jeg i skole, og der kommer jeg til en lægning. Ready with me. Og så skal jeg bare lige starte den her. Ja, hun sendte mig en film. Yes. Så jeg vender tilbage. Okay, nu har jeg lige skrevet med hende. Men jeg ligger bare lige her. Og så den her græskøj her. Ja, det er snart Halloween. Det er i næste uge. Yes, så har jeg fundet Labubu. Okay, ikke helt mig. Men jeg fik den her cute en, og den er for trøje. Men jeg vender sådan lige tilbage, når jeg finder på noget, jeg kan lave. Okay, nu har jeg lige sådan en til at skrive. Så det er så meget... nu er CapCut også. Ja, vi skriver bare hihi. Yes. Yes. Ja, nu fik jeg lige sådan en besked til. Okay, jeg kan lige vise jer det her med græskar. Jeg sætter jeg der. Nu skal jeg også lige tænde det. Prøv at se. What? Nu prøver vi at slutte lyset. Okay, nu bliver det så mørkt. Jeg har den her. Se, nu lyser den op. Se her. Den er okay. Se her. Det lyser sådan ting op. Og det er helt godt. Men prøv at se her. Lige. Se, så fik jeg den helt. Det der er mega nice ved den. Nå, men hvad fint jeg bookede ikke gerne have, hvis det var, jeg skulle vælge en af dem. Og som sagt fik jeg en pose. Jeg fik den i den her indpakke. Jeg håber så meget, jeg fik den der hedder Serini. Den grønne. Og så den special. Altså den der, eller den der. Men jeg fik den der. Den er mega cute. Den havde lok. Og man fik gratis tøj med til, hvis man gad gerne gratis fragt. Men den har en hoved til den, men yeah. Okay, I skal være med til at pakke en gave til Mathilde. Som sagt, så får hun først den her med. Og den her. Og hun elsker blå, så vi selvfølgelig kan hun købe til hende. Dem her. Og den her. Og den her. Og så tænker jeg faktisk lige, at jeg finder noget slik til hende, så hun også skal få med. Ellers så får hun lige. Ja. Yeah. Og jeg kan også vise jer den her lok. Men jeg ved ikke, jeg tænker, I skal være med til at pakke den. Ja, nu skal jeg lige finde noget. Fordi jeg har nogle breve, som man kan bruge. De er i den her hestebog her. Og jeg elsker heste, så selvfølgelig kan man med hesten, når hun skal på ferie. Jeg skulle indvære hende et par dage. Nu må vi se, hvordan det går af. Så her det går. Okay, jeg fandt ikke lige en med heste, så jeg fandt den her. Nu sætter jeg mig lige ud, fordi jeg kan ikke stå op. Okay, Loki, den er også dum, den her hest. Ja, jeg kan ikke sige, at heste er dumme. Jo, hvis nogle heste ikke kan lide, så vil jeg sige, de er dumme. Ja. Men jeg har
har sådan der. Okay, jeg er sådan low-key blive bedre til at filme. En god ret vinkel. Okay, vi starter med at skrive kort til hende. Okay, jeg sætter det lige i speed. Okay, nu fik jeg lige lov til at se det som en speed, fordi at det var nok tage lang tid, hvis jeg bare skrev det, mens at jeg gjorde det bare en normal video. Sådan her. Så når var kuverten. Så jeg fik det lige set. Så der gik det meget hurtigt. Yes. Lad os se her. Sådan der. Oh my god, jeg kan sådan der. Og skal jeg have de her eye-maske til øjnene. Tænker jeg. Nogen kan huske eller ved, hvad det er. Jeg skal bare lige have. Og den her. Jeg kan ikke finde den. Det er derfor, jeg kigger rundt. No. Den er her. Der var den. Okay, den er sådan nok stor, den her. Og det var sådan det, der kunne være der i, og så finder jeg noget andet til den der depot der. Og så er jeg faktisk nu, når at hun skal også på ferie, og jeg sagde ikke en uge. Eller hvad? Kom ind. Jo, jeg sagde hende ikke en uge, fordi det rejser lige præcis en uge. Jeg tror, hun får noget med heste. Hun får noget med blod, fordi den har jeg faktisk gemt til hende. Sådan der. Hun får mange. Ja. Mange med blå. Nu skal jeg, fordi hun har fortjent det. Hun har fortjent det hele her. Nu kommer der så mange. Okay, jeg håber ikke, det bliver for mange blå. Det må du skrive noget i kommentaren, hvis der er. Jeg skal nok gøre næste gang, fordi jeg er ikke så god til det her. Eller, ja, man kan sige. Det er det. Og den her, den følger med. Så den gør vi lige sådan her. Okay, nu prøver jeg at gøre den sådan, at det er lidt samlet, men ikke alt for samlet, så den bliver krøllet. Sådan en depot, fordi hun vandt sit løb til missionsdag. Så ved jeg ikke, om jeg skal putte den. Jeg ved ikke, om der er noget, der skal have i ting. Jeg tror den så meget sådan stinky, altså så strik. Den tager vi lige igen. Så fik jeg det lige i slow motion. Hvad det betyder. Okay. Jeg kunne så ikke lige finde noget med hende. Så det må være, hun også for mig ting. Prøv at se. Det er det for lang tid siden, den her. En gang så samlede jeg på dem her. Altså.
Nu vender jeg på til min lille søster, der bliver så mange år. Og det her, det er min øjenbukker. Det er min brænser. Den er meget for lys, jeg skal købe den i mørker. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker for den, men den er sådan godt oplyst. Den gider ikke at virke. Prøv at se her. Hvad sker der for den? Jeg lige den her. Tag lige den her for. Der er noget, som jeg kan bruge. Og jeg skal. Der har jeg nemlig puttet en makeup i. Nu. Før var der noget serum i-agtigt. Hvem kan sige? Mit øje. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker for den. Den plejer sådan. Altså, har de bare givet mig en som en. Nu kan vi så. Oh no. Okay, der kommer godt nok meget på nu. Hvad kæft. Ej. Oj. Så er lige vi putter på her. En lille pilleside her. Nå, det er fordi, at den har jeg brugt lidt for meget. Det er nok lidt forkert, fordi nu kommer der bare meget på. Jeg tror, vi skal lade den stå ud sådan på hovedet, så der er nogen, der gør noget, der de ikke gider virke. Okay, jeg føler, at det her allerede bliver med til video. Oh my god. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver nu. Jeg var sådan happy-dabby. Det var så ikke helt meningen, at jeg skulle knække den der. Nej, nu kan jeg følge på. Oh no. Jo. Jeg er nødt til at pille den af. Den er stadig sådan sticky. Det er fordi, jeg har de her to på. Okay, hvis I har set Mathildes video, jeg vender lige. Som I så i Mathildes video, der havde hun også nogle rosetter. Den her, den kom jeg på 3. pladsen med, ja. Og bare en mærkelig plads, jeg ikke ved. Og det er også bare en mærkelig plads. Og 3. pladsen, og 3. pladsen også. Ja. Og sådan jeg har fået til Ronning. Og vi er allerede kommet på juniorholdet. Okay, den fik jeg seriøst med Mathilde. Okay, den jeg skal gå med til Halloween, det har jeg nok at sige i Mathildes video. Det er Mathilde og mig og en mere fra vores klasse. Vi tager lige 6-7 for slow motion. Den var mærkelig her, så jeg var sådan, se. Det som var mærkelig ud. Og den her bronzer, den er kommet bare. Jeg tror ikke. Der bliver lige sådan her. Nu skal vi sådan. Okay. Yes. Jeg tænker lige, at jeg putter sådan noget aloe vera på. Jeg kunne nok meget tilbage. Men det er fordi, at der er for der er så meget på den her sådan. Så lige den vender sådan her. Der var godt nok meget ud af den. Det var den ikke mere. Så nu står den på hovedet. No. Så alt gør jeg sådan her umiddelbart. Og så putter jeg det på
så vil nok så i Mathildes video, hvor vi lavede makeup. Jeg blev så orange som en gulerod. Ja. Nu skriver jeg lige på den her kopieret i det. Og nu skal jeg allerede rute op. Oh no. Like Christmas. Det lægger jeg frem der. Og den her. Jeg kan seriøst ikke tænke på anden. Den lille bubu der. Og jeg er bare glad. Min lille bubu. Det er. Altså vi ser noget sejt. Det ved jeg nok ikke. Men det kommer nok. Det kommer her. Så. Okay. Nu må jeg kigge. Det er sådan det smarteste man kan. Jeg skal finde strik. Sådan der. Okay. Så fast her. I køb. Okay, i dag så fandt jeg en dans, jeg lige kunne danse. Ja, jeg lavede den selv sådan her. Så kom sådan her. Så kom sådan her. Kan jeg ikke finde ud af det selv. Så her. Så kom sådan her. Nej, jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. På tirsdag er der OL. Til svømning. Skole-OL. Ja, svømmer nu. Mathilde, kom ind. Så er der 2 dage til hun kommer hjem på tirsdag. Og der er lige præcis 7 dage til, at der er OL. Nu bliver det så meget mærkeligt af den her video. Og jeg vil lige se videre på den video, mig til at være i gang med. Kan jeg vide, hvor mange visninger den har fået? Det kan se. Nok for 6-7. Please gå ned og like den her video. Jeg har lagt 100 mange likes. Okay, det kan jeg så ikke. Jeg skal have det med. Musik med. Jeg kender en ikke. Og det var jeg så ikke. Nu skal jeg lige spænde. Put it on. Kom nu tilbage. Yeah. Og der er allerede 44 minutter af den mime til vi har lavet. Okay. Den har også fået 6 visninger. Og 3 likes, så jeg kan bare ikke få nogle likes. Nå, men jeg vender tilbage, når jeg har set den. Yes. Nu er der morgen. Jeg fik ikke lige opdateret videre i går, men ja, det her det get really rough lige. Og jeg er træt. Jeg har sådan noget i mit øjenbryn. Kan jeg nok se. Så jeg skal lige ind efter noget, som jeg kan hjælpe. Og vent. Hej, hvad får du? Wait, guys. Okay. Og den har jeg lige. Skal du sådan helt ned nu? Den har sådan et sted, man kan gå ind.
sådan der. Der er sådan lidt her. Sådan der. Men denne dag, den er bare sådan. Min mor og min far, han er på arbejde. Og min mor er også på arbejde. Eller hun er gammel. Og min lille søster også kom på arbejde. Så jeg er så alene hjemme. Og jeg ved ikke, om jeg skal cykle i skole eller ej. Jeg kom lige efter men så er det ikke det, jeg skal finde ud af. Men jeg skal også se, om Mathilde har lagt en video. Altså, jeg skal kigge til hver dag. Så nu kan jeg lige sådan hen med iPad, så kan vi se. Så jeg går på sådan her. Nu får jeg også en dårlig. Jeg skal have sådan en spray, for jeg kan først tårer, tror jeg. Og kan vi tjekke lige hurtigt. Der var den. Nej, jeg skal lige have den her igen. Okay, hun sagde 3 videoer. Ja, og det kan være, hun lægger nogen ud i. Jeg ser de her nogle gange. Det er mega sjovt. Altså hvis I ser det, så er det. Det er så godt nok langt for dem. De elsker fodboldspillere. Altså, jeg tror kun hun har næsten tøj med fodboldspillere. Hende den ældste. Jeg tror det er moren. I don't know. Nu tager jeg lige selv starten med den her først. Fordi så hjælper. Så tager jeg den her. Jeg skal have et elastik med i dag, fordi jeg skal switche, tænker jeg. Hvis det kommer til at gå galt. Ej. Nu kommer det til at gå galt, men vi løser det igen. Prøv at se den her bryst. Sådan der. Og jeg er ikke mere at finde ud af, hvad jeg er. Men denne her video kommer ud i dag, tænker jeg. Fordi jeg slutter den sådan snart, guys.
følelsen, det er godt to get rid of me. Men jeg skal tak fordi I så med, fordi jeg skal starte skole. Tak fordi I så med. Jeg skal like og subscribe, så ses vi bare i næste video. Hej!